Golden Retriever. Skal vi have den engelske Cocker Spaniel. Og så skal vi have Løvsje. Og Shih Tzu. Så skal vi have den franske Bulldog. Så skal vi have Bichon Permanent. Så skal vi have Tøjpudel. Og Storpudel. Så skal vi have en Reza Apso. Så skal vi have Papillon. Og Coton de Toulon skulle meget gerne slutte feltet af. Ja, stor flot herlig. Der er altså rigtig klasse. Nu er en klasse på 6 til 9 børn, og så inden går over til at gå i klasse eller og disse klasser her er valgt med brugere og opdrætter ejere til ligesom at socialisere valgene, vende dem til hele det vildt, som det er, og foregår på en udstilling. Udover det er der selvfølgelig også konkurrence på kæmpe og blive bedste valg af sin race. Så kommer vi stjernerne, som vi får se gennem det overfra. Det er et rigtig udstilling af valgene her, hvor fra England til Australien til Japan, på det høje nord i Alaska. Masser af engelsk kulturlitteratur. Bredt udsnit af hunde fra gruppe 1, 5 og 9 og 8. Og som sagt, behandling for vores israelske gæstedommer samt fra cirkel. Det får David Collins fra Australian Shepherd. Pomeranian. Samuel. Og dommer siger tak til det øvrige, og vi ønsker jer hjertelig tillykke med jeres bedste mand. Tak for det også her. Jeg skal bare så. Jeg vil tale så først til mig og vand og utrolig meget velståelse. Og på anden kant som sagt bliver det pålignet i det engelske hørende det er det. Og det har vi gjort til Tøjpudel. Dagens bedste valg er som sagt Samuel, som står her på skærmen for os. Ude præmien kan du gå og se.